Godt så alle sammen, og velkommen til tredje episode af Grill på projektet. Og jeg vil bare lige sige her til at starte med, at jeg får snart en ny mikrofon her i julen, som starter et par afsnit. Til så kommer der god lyd, så det er også værd at se de her videoer. Lige nu så er der rimelig dårligt lyd, så der ser man sine bag uden lyd. Og så skruer man meget med, for det lyder ikke lige som det bedste. Så jeg får snart en ny mikrofon, så det bliver mere fedt. Men det er så om et par episoder, jeg ved ikke, så, hvornår jeg får den, men det er sådan en par dage. Så ja, i den her episode, der skal vi i gang her med programmet. Vi skal i gang med vores første Premier League-kamp, den sidste løb til samme måneder, så det er så svært, om vi kan spille med dem. Og nu hvor vi har tabt mig kønnen til, så tror jeg, det er den der. Men jeg må se, om jeg kan vinde mig med mig. Og så skulle vi møde Aston Villa. Sjovt nok, Aston Villa, de lavede jo et projekt i fodbolden i en af tiden, og det må vi se dem med, Aston Villa. Og det er den, vi skal starte med på hjemmebane. Det bliver jo meget spændende at se, hvordan det kommer til at gå. Vi laver lidt hurtigt en ny taktik, som bliver noget kantspil. Så. Eller hvad fanden var det? Det er en mand, hvor det er ikke lidt forkert bussen. Det var folk i filmen. Så, jeg skal lige hurtigt finde en med to angriber her. 4-4. Der har vi nemlig den tid. Og så senere. Men ja, vi er jo tæt på her. Og vi fik jo lånt Raimondo her fra Bologna. Fra Bologna, ja. Det var lidt tydeligt, tror jeg, sådan. Men vi fik også lånt en Kyle Edwards fra Arsenal, eller Kason Edwards fra Arsenal 21 hold. Og så fik vi lånt en Diomande fra Holly og Anja Sandner, der hedder Sorsler. Og så er det ikke det ude på, men jeg ser sådan der. Og en Deadpool lige ude fra Nørrebrog, max 45 minutter. Shade, 27 uger, Kramer, 3 uger til 2 måneder, Boot, 24 måneder, Balkon til 2 til 2 måneder. Og Ivan Toni, han laver genomtræning i morgen. Paul Scholes, han før overvåget, kunne gå i starten med en hvor i team eller ligesom hver i stedet for. Men lad os se, Raimondo, vores form debutant her, lånt fra Bologna, han starter med en. Lad os se, hvad han kan. 18 år gammel, håber til, at han kan gøre noget for os. Yes. Lad os se her. Hjemme mod Mona, på helt god korte spil nu. Pinder efter 2 minutter. Det spiller jeg på spilaktersø. Det går nok andet der. Har jeg den på spilaktersø? Skal jeg huske. Hvor er denne himmel, man ser der? Jeg har den ikke på, jeg tænker lige at tage den på flere forførende, for det er det der ikke lige bedste. Vi forlanger lige lidt mere her til hele holdet, fordi Kiki og Peter Christian vil vi stikke lidt. Det er den næste kamp, så jeg tænker ikke, at det røde kort tæller til Premier League. Det er ikke lige det bedste, hvis vi tager det ind i Premier League med gule kort efter 1 og 2 minutter. Det er ikke lige det bedste. Men lad os håbe, at Raimondo han kan gøre noget for os. Jeg regner ikke med ham, han var fra Bologna, han bliver først valgt, det bliver en tone. Og han med, at Kason Edwards var faktisk min spiller. Han var til indskiftet. Jeg regner med, at det er ham, som vi skal bænge i flyveren. Jeg ved, at han er ikke på hold, han er på deres 21. Men han er vist den bedste. Benjera kommer op foran Kevin Folland. Ja, også bedre end os. Men vi er på hjemmebane, så det kan jeg prøve at se, om vi kan få den ud her. Oversløb. Damsgaard. Oversløb. Og der er Keane. Du får et skurvort. Skadet spiller. Hickey.
potentielt skade i underbenet. Okay, så ser man den er. Jeg tror, vi tager en henvejeren her. Henry. Kom on her. Kig i gode med en skade. Okay. Så kalder den her. Og der! Marit Pantor Horsi, jeg synes, hun er min mening. Ja, 2-0. Og der kommer highlight lige på kickoff her. Please, Raimondo, kom med et highlight til ham. Nej, det bliver ikke til den her. Ja, nu ser han kan jo. Ellers, vi kommer over lavrunden og et par kampe, så der har jo bagkop i anden. Jeg tænker, at vi kan spille ham. Så jeg kan ramme os harmon og så simpelthen. Okay. Og der er 3-0. En duelo. Eller en bole. Vi skal i hvert fald, og der kommer highlight på kickoff igen. Altså, kom. Kan vi lige gøre sådan lidt for sin slut? Kom så. Vi er heller ikke særlig stærke for lige os anden keeper. Mange unge talenter. Det er bare for lige at se, hvad vi skal starte med. De kører så vel bare fuldt hold. Og der, god redning, så koster jeg. Det er en spiller, det er lidt mere her. Spændende, for i 22'eren, der har man kun der har man kun 3 udsætninger i denne løb. Og 5 udsætninger. Jeg håber, at 23'eren bliver gjort om til 5 udsætninger. Det håber jeg lidt. Så Roerslev, Janel, Kim, Henry. Kom så! Ja, kom så, vi kan altså godt. Okay. Oh, Levis Potter. Nej. Jo, Janel. Okay, det var lorteskud. Jeg tænker, at vi udskifter Raimondo. Jeg ved, at han ikke er særlig træt. Men jeg synes, at vi kommer med. Så han er jo har en god fart ind, så vi godt beholder med 12. Så har Edward 15, okay. Så burde man nok til Edward ud på kanten. Der står også, han kan. Det kan være en højere end Raimondo. Det kunne han være. Det kan se, om han vil få det. Men jeg vil gerne lige hurtigt se ham op i angrebet. Vi kan godt, vi kan skifte til dobbelt. Eller min to angreber. Sådan der. Sådan der. Spiller min to angreber op for ham. Det er et bord, han kan her i anden halvleg. Hvor du har det? Det er jeg. Damsgaard, vi tager en benere. Jeg tænkte også, vi kan huske nu, der er ikke kommet et highlight. Lisa, det er Jensen, det er rundt. Sanka, der kommer med. Schiller. Som er næste kan sige. Den nye, der hedder Jensen. Ja, der er Janel, det er Lisa, der er også det. Det er mange, han skal få lavet det. Og vi har masser af. Jeg tror, det bliver lige her. Hvad shit. Lad os beholde det for mig. Bum. Lad os prøve at blive meget offensiv her. Kan vi få et gult kort? Vi går lidt mere frem her. Spiller mere aggressiv måske. Lad os prøve at købe kanter. Sådan nogle lange udspark. Spil på nogle dødebolde måske. Ja. Lad os prøve. Det er jo mange kommer lige ind, så vi rydder op, så er det ikke. Der kommer et hejligt her. Det er jo mange. Edward. Ben Mee. Sanka, Sylla, Sanka. Det var Sylla. Dårlig aflevering. God at tage den. En Benmo.
Jo, og sygdomsnapperen ud til Visa. Og der er Edwards god redning fra deres keeper. Og ellers fin chance. Og 3-0 noget. Jeg synes, det er helt please. Og ved 3 sekunder, vi lægger den, vi sætter den lige, hvor det måtte 3 uger. For strået lægge muskler. 3 uger, det kan vi leve med. Det kan vi leve med. Vi har jo en henvisning, sådan, når der også bliver på starter, men... Ja. Dortmund, de sikrer sig simpelthen nogle momente. Okay. Ja, yeah. Ja. Okay, så. Det må spejle. Hvad for en angriber er det? Mohamed Salah? Nå ja, jeg tror. Kan vi da lige stå det? Hvorfor er det gældende her? Tror ikke, det er ikke sådan... Jeg kan ikke finde hende, og han kommer altså til nej. Det sker for meget. Men Kevin Trippier, som ung. Han er faktisk en lead. Han er et dyr. Vi kan ikke lære ham. Men det er nok kun lige hende ham til. Sjov Petro. Det ville være et fremragende køb. Kan vi lege ham? Nå. Tror vi går med det. Jeg har på den plads, det er faktisk, de er faktisk bedre mig. Så jeg kunne blive en sted. Åh, han er for længt med den. Ja, okay, vi kan få ham. Det er selvfølgelig før. Hvad så, om vi får lege til okay? Det tænker jeg ikke, vi kan. Det har vi her. En A plus er for Sokrates. Så ung. Igen. Vi kigger på ham. På at lege ham. Hold mig. For City. Ja, han. Hvad fanden kan jeg? Skal på et lån. Jacob Ramsey kunne være en bag. Jeg kunne være så fint at komme til den. Prøv lige at spørge ham. Den. Hvis jeg ser dig. Så lad os have en F. D. Jeg vil gerne have C. Det er E. D. Det er øvrigt, vi kan have det her. Okay, så er jeg altså en pande, hvor vi lægger Ramsey. Lad os se her. Hvad er det her? Hvilken tror du, det er? Det er kvinder, der er bange, der er lærende. Hvad gør jeg nu? Det er kraft. Jeg ved ikke, at Pindler kan blive nok lidt ked af, at han ikke viser en svømme op. Og gerne han bliver nedgraderet til at vise en svømme. Hvor ikke lige ser på nogen, så han er sindssygt god. Deres morale bliver nok selv lidt forfølgelig. Månedens mål er de 20. Fedt. Jeg vil ikke kunne tage det. Super med Jansson.
Ja, jeg vidste. Ja, han er besværlig. Jeg vil gerne have bedre, for jeg ikke længere anfører. Det kan selvfølgelig blive en stor sag, men det er en god. Men han er grund. Han er min planer. Okay, lige nu så siger den her. Og han er op på noget. Det forstår jeg. Okay. I andre synes jeg var så dårligt. Jeg var nødt til at sige den der. Han blev heldigvis opmuntret af det, for det finder. Men jeg var ikke sikker på det. Han blev ikke engang lide. Han blev nødt til at sige vise hans hende det blev afvist. Han blev ikke så på den. Så skal vi kigge så meget. Hvis man først har lyst til, man nok ikke bliver lege det, så skal man skal nok købe ham. Det har de ikke lige penge til, har jeg begyndt på. Det mærker man, at man har så lidt penge. Eller har vi her? Vi får tidligere at tage en publik kvalitetspil. Den Jubit. Er han god? Har han noget? Jamen, jeg tænker lige spejder ham. Nå, vi spejder ham lige hurtigt fuldt ud. En wallet. Nej. Kugle, han vil jeg gerne. Han kunne jeg finde sig. Jeg spørger for ham leje. Og så lige spejder ham selvfølgelig. Sosa. Og Casimiro som ond. Hvor er han ved mig? Vi prøver en gang. Der er mig. Bum. Ja. Kniber. Hvor ikke jeg bruger for. Kniber. Nej, okay. Afvist. Hvordan fik jeg så her? Lad os prøve uden at så afgive. Orange tilbud genforhandlet, og de var 100%. Og jeg kan kun give noget, så ja. Han rører. De vil også have 100. Hvorfor? Hvorfor 100? Jeg kan give 10%, altså. Altså, har du fået spilletid der? Kan du bare have til? Vi får da en næsten position til, at de løber. Det er seriøst. Transferliste. Hvad har vi? Jeg vil gerne have noget angreb her. Det har vi ikke. Der er ikke noget angreb lige nu. Der er noget godt. Jacob Mercy. Nej. Hvordan om det vil gøre en ben mine, og så... Den er gange. Se, du spil. Nej, det er fint. A minus med sin hovedet. B på his size. Vi prøver med sin hovedet. 100 mil. Det kan vi ikke. Vi skal give noget. Det er fordi vores økonomi er før. Jeg har ikke engang har lavet en før. Og de vil ikke have en leje. Lad os prøve leje lidt sted her. Der er noget, der er. Der er lidt præcis. B. Hvad er det her? Ja, okay, det B her. Han er Daniel Jefferson. Du får ham B, det er selv. Han er på lejlet. Vi prøver at give 20 på ham her. Hvad skal vi da? Det er ham.
Godt gamle. Der var intet her. Hvorfor ikke det? Og se om vi kan få ham der fra Sheffield United på et lån. Så har vi endnu en anden, der selv kan. Oh, vores live vil acceptere live på det. På vores live vil have en vente. Et år. Så vi lige får en bred tid, hvor vi har fri. FN til sådan et, hvor der er meget skader afvist igen. Okay. Han får det ikke. Okay. Genforhandlet. De vil have 70%. Okay. Fedt nok ikke 100, men nej. Så der fedt nok ikke 100%. Det er fint. De vil have 60-100. Jeg fik et 30-30. 60-100. Seriøst. Pis. Det kan man sætte. Brug for at få et forskellige. Og så ender vi bare lige lidt. Man vil gøre det bedste for mig. Og den her, der sender vi bare assistenten. Jeg ved ikke, det er jo præst i konferencen, der sender vi sgu bare assistenten. Klaus Nørgaard til assistenten. Ja, det er den fineste. Det er det bedste. Er du enig, at Brentford er afhængig af Roy Keane, den som Roy Keane er bedst spiller i ligaen, og vi spiller en stor anfører. Vi har gjort ham til, ja, anfører, fordi han har en vanvittig anførerstatistik. Han er vanvittig stor, vanvittig. 19 år, og han er vanvittig pris. 65 lidt nok til. Nej. Det ved jeg ikke, det er en kandidat. Han var den eneste. Det er noget spil. Jeppesson accepteret. Okay, de vil have 60-100, og jeg gjorde det sådan 30-30. Okay. Vores angriber har ikke fået arbejdsforlængelse, så vi skal betale 43.000. Det er altså der. Nej. Og der, bum, får vi ham skuderen. Nu tror jeg, at jeg men Tavante Mavelisa, 19-årig fløjspiller fra Leicesters U21-hold, der var en offensiv midtbane venstre, kan også spille angriber. Fløjspiller. Han bliver sgu lånt til os. Yes, tak. Vi skal bare have en masse lånspiller nu, hvor vi ikke har så mange penge her. Jeg siger nej det. Vi spiller mod Chelsea. Okay. Hvad mere det frem? Ja. Den får sikret os. Ved Aja. Simpelthen. Vi får ham lige ind i kampen. Han kommer nok ikke til at spille. Men Aja kan lige blive ham velkommen her. Ja, det her det virker. Så vores første kun kamp. Okay, vi gør bare alt det her. Hold. Okay, jeg skal tage tilbage. Det var ikke min sag. Okay, skal vi køre med noget? Vi startede med den her. Bare lige for at starte ud med at prøve at se, hvad vi kan gøre her. Så er jeg også bonus, har de her. Skal vi ikke have ønsket af dem? Ønsket af Wolf på en tram, så det er faktisk en af dem, jeg godt accepterer, hvis der kommer noget med. Jeg tager gamle lidt i det. I hvert fald. Jeg ved ikke, hvorfor de her vil have lån. Hvorfor de ikke må komme på bænken. Jeg skal sgu da have en anden over på bænken. I stedet for en Sanka, jeg tror, han bliver sådan noget. Raimondo, det er ikke det. Edwards, han gjorde faktisk noget godt. Vi tager bare... en jakke. Det er så fint. Lad os starte med
Edward, her og så er det Tony Peterborn. Lad os prøve at starte ud med det her hold. Så skal jeg lige være nogle af trøjerne med. Alt er godt høres. Edward skal få 21. Ramando, han kan sgu få 44, for det er så mange. Eller vi kan lave op til nogle her. Sådan der. Det er så mange huse er der på den vej, jeg bor på. 44. Jeg håber, I kan gøre en forskel her. Så skal vi have en sådan her. Så skal vi bare lukke det. Bum, skim. Hjemme mod Aston Villa, kan vi gøre noget her? Edward, han får kun med lægge det for os. Så må han gøre noget, det kan være i Kina også. Det kommer hejlet til 15 her, lad os se, hvad kan vi? Henry, Tony, Janel, Miss Edward, Mr. Bolden. Han er så ung, han skal lige vente til det. Åh, godt, store fjern demo. Der er op til Edward, og Edward skyder den over mål. Det er fint, vi ser på et frispark. Olsen, spiller FCK-spiller, så er den sgu. Gerne for en god borte for 16. Det er bedre end 1 og 2 minutter. Og så kommer han ned efter 25. En BMO på hjørne. Bært, hit away, Janel. Kom ud der. Øj, men Tony! Første sæsonmål, assist, klar Janel. Og vi starter på sæsonmål. Men søn. Og se det her, hvor godt. Janel, han kommer herud til kanten. Trækker ind af, og så bliver den bare lidt ind. Og så har den sådan en dårlig billede op af sin lille. Hvad skal der med? Orsæv, men så bolden Coutinho blokeret og rejer på den. Så er det sådan noget her. Lige til den, jeg faktisk er herovre. Her der vil jeg faktisk gerne have nogle af de nye forstillinger. Ja, sådan der. Så har jeg seneste scenen, så kan jeg se, hvad der står i kampen. Her der kan jeg se deres hold, at det er Ibrahimovic, ja, region. Og så kan jeg se stillingen her, hvor vi ligger på en anden plads nu. Vores liv. Det er en masse. Det er Kamara kunne, hvad er det, kende? Det er jo den her. Kamara kunne. Så, det er en pause. Please. Moreno og Samuel, er det væk? Hvor er det fint? Jeg har sat den på nøglehøjdepunkter, så det, derfor er det ikke højdepunktet. Så der kommer noget mere her. Og mange gange så er det et langt højdepunkt, så kan vi så gøre os med det. Måske? Måske ikke? Okay, det er den. Watkins? Åh, sindssygt redning af Raja. Vanvittig redning af Raja. Ah, mens. Jeg synes, det er fundet. Så scorer det selv lige til sidst. Og se det der, Bundia. Altså, Raja, hvad laver han? Hvad er det for noget keeperspil? Misser fuldstændig bolden, og så Mings, der er for udspil, der kan bare lidt prægt, men... Altså... Dårligt. Okay, det er meget bedre heldigvis. Lad os se om det lige nu. Det er godt nok et uheldigt mål. Jeg ved ikke lige, hvad Reier laver. Så kan jeg finde spørge mod Lester, ja. Nu kan det fjerde. Så. Det fjerde, så er der ikke rigtig sket noget, så jeg tror lige, at det er. Stop noget, når I kan se. Måske tage nogle lange udspark. Bare holde for ham. Måske ikke købe nogle fløje. Så er nogle svæve indlæg til min hovedsæt. Nu prøver du, og så har vi lagt det i ude til fleste, ikke det tæt, og men der er taget ud til mig, jeg håber lidt, der er taget. Spiller en god kamp, den tager vi selvfølgelig ikke ud, og så tjener vi skulden på.
Altså måske en af dem. Jeg har lyst til at sikre mig til. Jeg har noget med en jakke. Det er rundt på den her. Jeg har en dybblikkende pige. Ja, han går på en boldvælde. Okay, der er en senior på sammen, som han viser. Ja, og så er jeg arme. Og så er jeg arme sammen. Jesus, ikke her? Kom nu, i tre uger. Kom nu. Ja, så. Vi kan lave. Vi kan lave fem, kan vi? Jo. Okay. Jo, vi kan lave fem udskiftninger. Ej, hvor lækkert. Lækkert, lækkert, lækkert. Det er måske sådan noget, som vi skulle lave. Tænker, vi holder det for nu. Ja, det gør jeg. Derfor har jeg købt 3 film, så i 2 timer kan vi komme lave 3. Så jeg er rimelig sikker på, at nu kan vi lave 5. Det er så fedt. Nå, skal der ske noget her? Måske har jeg fået 2 kort, det kan jeg ikke helst potter. Måske noget her? Ah, dårligt skud. Det er helt hård i Nolsen. Vi tager en pæn op under sig. Ja. Vi kan se noget. En diamante op kanten på det der. Gør det. Vi kan ikke så. Ja. Hvad ser han så? Den nye er slet ikke uden. Prøv at gå op i noget offensivt her. Der sker ikke så meget. Det første kamp, debut. Det er sgu fint nok. Vi er flere, han må også lide, at det ser med mig. Jeg er meget så godt. Det er bare sygt nok. Faktisk sygt nok. Det er sygt nok. Hvad? Okay. Så stopper jeg den bare lige. Okay. Vi ses i næste episode. Der er det til slut om. Det er en lille kort episode, det er fint. Men vi ses i næste episode. Jeg skal nu ud og jeg skal påske hjem nu. Så ja. Det er lidt længere episode næste gang, men vi kan se. Fik en uafhængig måde, som det der går fint. Hej.